Hej alle sammen, velkommen til. Mit navn er Danny. Jeg er ansat her ved Phoenix Akuttilbud, som ligger Frodesgade 25. Lad os gå indenfor. Jeg vil lige starte med at give jer en kort rundvisning, så I kan se, hvad stedet er for noget. Og herinde har vi køkkenet. Det er sådan, at man i Phoenix kan få en overnatning, hvis der er behov for det, lige til at få lidt ro og lidt tryghed. Det vil så være hernede, man stod for at lave lidt mad og lige sidde og få en kop kaffe. Phoenix, det er til borgere, som har det psykisk svært i aften- og nattetimerne. Det vi prøver at afspejle her, det er, at man kan få den rette hjælp i rolige og trygge omgivelser. Det vi hovedsageligt tilbyder, det er samtaler. Det er afklarende og støttende samtaler til at komme sig over den problematik, man nu står med. Det her, det er et typisk samtalerum, hvor vi sidder stille og roligt og får snakket om, hvad der er behov for af indsats. Og det vi gør her i Phoenix, det er, at vi laver en individuel indsats ud fra, altså med udgangspunkt i de behov som borgeren. Og vi har en bred personalegruppe, som gør, at vi kan favne bredt, så vi kommer egentlig hele vejen rundt. Det er pædagoger, socialrådgivere, SSA'er, misbrugskonsulenter og terapeuter, så vi kan nogenlunde favne de målgrupper, som der kommer ind. Det er så vores kontor. Her sidder man, og det er dem, man får fat i. Når man ringer ind, så sidder vi herinde og tager telefonen. Og i aften- og nattetimerne, der er de her selvfølgelig ikke, så der vil de her rum blive brugt som samtalerum. Jeg vil lige vise jer ovenpå. Der har vi nogle værelser, som sagt, hvis man har brug for en overnatning. Det her, det er så et typisk værelse. Og det kan jo også være, at det er nok at komme ind og få en samtale om, hvad der nu er behov for. Og så er det det, men hvis man sammen finder ud af, at der er behov for en overnatning lige til at komme ovenpå igen og komme til kræfter, jamen så kan vi tilbyde det. Kan egentlig bare komme ind direkte fra gaden af, og så får man det nødvendige. Endnu et værelse her. Man kan henvende sig enten telefonisk direkte fra gaden, per sms eller e-mail. Og hvis man har behov for det, så kan vi også komme ud, hvis man sidder hjemme, der er svært ved at... Så giv endelig et kald eller en sms, så er vi der, og så får vi styr på det sammen. Hej!